Tak skal I have. Velkommen tilbage her til det andet sæt. Grunden til, at vi bare stod heroppe, det var altså bare fordi, vi ventede på de her kirke... Nej, hvad hedder det? Rådhusklokker. Ja. Vi lavede med sådan et amerikanernummer, vi kalder for Old Time. Og nu vil vi have lov til at spille et nummer, vi kalder Omnivore.